Martinus, Livets bog, bind 4, om det evige liv, kapitel 13, del 26. 1401. Døden er altså dominerende i det materialistisk indstillede jordmenneskes forestillingskreds. Det benægter den tankegangs eller det sjælelivs eksistens, der sætter det i stand til at jonglere med materien og opleve sin næstes og sit eget fysiske legemes fremtrædende materiekombination. Det benægter således det sjælelivs eksistens, der sætter det i stand til at manifestere denne benægtelse. Det forstår således ikke, at jo mere det benægter livets eksistens, jo mere energi det udløser for at forme tanker, ord og tekst, der skal bevise, at de levende væsener kun er skabte ting, kun er fysiske kroppe, kun er materiekombinationer, jo mere åbenbarer det, at livet netop eksisterer og beviser dermed urokkeligt dets eksistens. En klump materie, der kan påstå, at livet ikke eksisterer, kan da umuligt blive et bevis for, at det ikke eksisterer. Når en materieklump kan resonere og forme en tankerække og give denne udtryk i ord og handling, kan dette ord og denne handling eller denne manifestation da umuligt være bevis for, at dens ophav ikke eksisterer. 1402. Der er altså noget mere til end lige akkurat de ydre fysiske foreteelser. Der er således det noget, som oplever, tænker og handler. Når dette noget skiller sig ud fra et væsens fysiske legeme, bliver dette legeme tilbage som et lig, der straks begynder at gå i opløsning. Men lige som vi har set, at dette noget kan gå ud af en organisme og derved efterlade denne som et lig, lige sådan bliver vi jo også vidne til, at dette kan gå ind i en organisme. Vi ser dette noget mere og mere trænge sig ind i et foster og lade dette udvikle sig og vokse, først frem til den fysiske fødsel, hvor det forlader moders liv, dernæst indkapsler det sig mere og mere i den pågældende fysiske organisme, udvikler denne gennem barnestadiet, gennem ungdomsstadiet, manddomsstadiet, for så igen at begynde at forlade kroppen med alderdomsstadiet, der jo i virkeligheden kun er en langsom fysisk dødsproces eller ligdannelse. Vi ser ikke direkte dette noget, der således tager kroppen i besiddelse, omformer den fra den ene tilstand til den anden. Men vi kan jo ikke fragå, at det bliver en kendsgerning, at det ikke desto mindre eksisterer, i det er dette, der giver kroppen eller organismen liv. Og når den ikke er et lig, kan det udelukkende kun være fordi, den er bolig for liv. En mere hurtig ind- og udgåen af liv i en organisme kender vi i form af søvnen. Når et menneske falder i søvn, vil det i virkeligheden kun betyde, at livet halvvejs går ud af organismen, ligesom individets opvågning efter søvnen kun betyder, at livet igen indtræder i organismen. Vi kommer således ikke udenom, at materien eller stofferne ikke kan være selve livets allerhøjeste facit. De kan fremtræde i grove og fine arter, de kan fremtræde i stråler og bølger, de kan vise sig som tanker, resonemanger, som skabte ting,
men de kan ikke dække eller udgøre det, der tænker, det, der resonerer, det, der skaber. Dette, det eller livets allersidste og højeste facit bliver stadig tilbage bag enhver form for materie, materiekombinationer eller energiudfoldelser. 1403. At der er noget, der tænker, skaber eller resonerer, lader sig jo ikke benægte, uden at man derved også benægter sin egen tankeevnes og livsoplevelses eksistens. Det er dog en kendsgerning, at vi er til, og at dette vi er noget, der jonglerer med kroppene eller legemerne, og igennem det, disse fornemmer smerte og vellyst, disharmoni og harmoni, lykke og ulykke, sorg og glæde, utilfredshed og tilfredshed, ufuldkommenhed og fuldkommenhed. Hvis man benægter dette, hvad så med alle de millioner af bøger, alverdens biblioteker er fyldte med? Er hver eneste af disse bøger ikke et nådes beretning om oplevelser, fornemmelser og forestillinger? Der er viderefaret det samme nåde ud fra reaktionen mellem det selv og omgivelserne. Alverdens biblioteker plus meget andet gør det til en urokkelig kendsgerning, at oplevelserne eksisterer. Uden disse ingen bøger, ingen beretninger, ingen meddelelser, ingen hørelse af lyde, intet syn af farver og ingen fornemmelse af vellyst eller lede. Men når det således er en urokkelig kendsgerning, at fornemmelserne eller oplevelserne eksisterer, bliver det jo lige så urokkelig en kendsgerning, at der er et noget, der oplever. 1404. At det, der oplever, ikke kan være identisk med kroppene, de fysiske organismer eller legemer, bliver jo til kendsgerning derved, at disse i sig selv også er en oplevelse. Men når disse er en oplevelse, bliver det, der oplever kroppene eller legemerne, jo stadig noget usynligt bagved. Ti en oplevelse kan jo ikke i sig selv opleve. En oplevelse kan umuligt opleve en anden oplevelse. En oplevelses dybeste analyse kan umuligt være andet end nådes fornemmelse af livet. Eleven i en moderne skole eller studenten på universitetet bliver vel ikke indprægtet, at en oplevelse, det er en anden oplevelses oplevelse af en oplevelse. Ja, det lyder måske mærkeligt, men noget som helst andet svar findes absolut ikke for den moderne videnskab, så længe den totalt benægter et nådes eksistens, der ikke er eller kan være en direkte fysisk oplevelse. Det er ligegyldigt, hvordan denne autoriserede videnskab så end vil udforme dette svar. Det kan umuligt blive andet end en eller anden variation af ovennævnte svar eller vrangforestilling om livets højeste facit. 1405. Den materialistisk indstillede videnskab har altså ikke andet svar på livsgåden, end at hele det levende væsens fremtræden kun er en samling materier eller stoffer, der netop er kombineret på en sådan måde, at deres samlede reaktioner nødvendigvis må blive det, vi kalder livet, og nævnte materiekombination et levende væsen. Det levende væsen er efter denne analyse
således kun en særlig materiekombination. Men da denne kombination betinges forud, før der kan være tale om noget liv eller levende væsen, hvem skal så bringe denne kombination i stand? Hvem skal bringe stofferne til netop at inddele sig i det eller det kvantum og forbinde sig med hver andre lige akkurat efter den opskrift, som betinger, at de kan blive et levende væsen? Ja, når der intet liv og dermed ingen bevidsthed, ingen vilje, ingen tanke eksisterer, og der som følge heraf heller ikke kan eksistere nogen plan, vil et levende væsens fremtræden eller tilblivelse således udelukkende kun skyldes en tilfældighed. 1406. At det eller det strålende geni er kommet til verden, har udløst den eller den enorme faktor i kultur og udvikling for menneskeheden, skyldes altså udelukkende kun en tilfældighed. Begivenheden er kun et vindpust i skoven, et blad, der falder til jorden under efterårsstormene, en regndråbes fald under tordenbyen. Ja, hvor er der noget i naturen, der da ikke er tilfældighed? Men tænk, hvor man der går mange kræfter. Men tænk, hvor må der gå mange kræfter til spilde, når det, der oplever, når det, der er livet, kun er et produkt af tilfældighed. Altså en reaktion af materialers skødesløse henkasten mellem hverandre. Når man tager i betragtning, hvilken mangfoldighed af stoffer og energiformer naturen eller materiehavet repræsenterer, og at et levende væsen kan fremstå, fordres en særlig meget hårfin og nøjagtig konstellation af en serie særlige bestemte stoffer eller materier af disse millioner og atter millioner af materier. Må det være sværere for det levende væsen at blive til, end det er for et menneske at trække en gevinst i et lotteri, hvis nitter tælles i millioner for hvert enkelt gevinst. For hver enkelt gevinst. Hvad er den smule nitterprocent, som benyttes i et almindeligt lotteri, ved siden af den millionprocent af nitter, der i naturen må overvindes, for at et levende væsen kan opstå? Sikken et enestående held naturen må have, siden den i et så vanskeligt lotteri, hvor nitterprocenten ligger på så højt et tal, ikke desto mindre kan udtrække gevinster, de levende væsener, i millionvis. Der synes ikke at være mangel på levende væsener. 1407. Det skyldes altså en ren tilfældighed, at der er liv, oplevelse. Ja, at der overhovedet eksisterer levende væsener. Tænk, hvis materieoceanets tilfældige skvulpen ikke var kommet til at frembringe det sammentræf af energier, der udgør det levende væsen eller livet. Tror man, at en universitetsvidenskab med sådanne konsekvenser kan blive ved med at holde stand? Tror man, at man i fremtiden kan opnå doktorgrader eller professorater på bevisførelsen af livets identitet eller tilblivelse som en konsekvens af et tilfældigt skvulp i verdensaltets stofoceans store bølgebevægelse eller energiudløsning? Tror man ikke denne tilfældighedsstyrkelse vil blegne lidt, alt eftersom man forstår, at et levende væsens organisme
repræsenterer en verden af andre levende væsener. Ja, millioner af individer. At disse individer er mikroindivider, forandrer jo ikke noget i princippet. Når man nu tænker sig, at et levende væsen fra mellemkosmos, for eksempel et jordmenneske, er blevet til ved et ejendommeligt tilfældigt skvulp, eller lige akkurat det slumpetræf af energibevægelser, der kunne bringe netop de særlige energier i berøring med hverandre, der betinger et jordmenneskes fremtræden. Og dette jordmenneske igen består af millioner af små levende væsener, hvis fremtræden hver især nøjagtigt ligeledes er blevet til ved tilfældige sammentræf eller forbindelser af de stoffer og materier, der skulle til, for at deres liv kunne blive til virkelighed. Og mikrovæsnerne igen også er levende væsener med organismer bestående af levende væsener, lige så vel som organismerne i mellemkosmos. Vil det altså sige, at jordmenneskets fremtræden er betinget af ikke en tilfældighed, men millioner og atter millioner af tilfældigheder? Ja, det kan enhver jo høre, at det er skrigende ulogisk. Det kan et 5-årigt barn følge med i, at det er skrigende ulogisk, hvis det er logikken, man forfægter, man procederer, man har tiltro til, man følger, man retter sit liv ind under, ja, sin tænkning. Der er denne tænkning abnorm, og der ser vi den materialistiske videnskabs afsporing eller store fejltagelse. Men de er på vej, de er på sporet, langsomt, men sikkert. 1408. Disse millioner af tilfældigheder har altså forud måttet finde sted, før jordmenneskets fremtræden har kunnet blive en kendsgerning. Hver enkelt af disse millioner af tilfældigheder har måttet være et nøjagtigt sammentræf af netop de energi- og stofformer, der kunne gå i en sådan indbyrdes harmoni eller et gensidigt nyttigt indbyrdes samarbejde, som det, der tilsammen danner et levende væsens organiske funktion. Måske forstås det bedre, hvor vanskelig en gevinst i dette livets store lotteri selve det levende væsen er, når vi opsætter tilfældighedens panorama i en anden billedform. Vi udtrykker verdensaltets millioner af stof- og energivariationer ved en stor lotteripose, hvor hvert enkelt nummer er en af verdensaltets energi- eller stofformer. Vi forudsætter nu, at disse numre udgør talrækken lige fra 1 til op i millionerne. For nu at få nogle af disse stoffer til at indgå i den forbindelse, der betinges for, at de kan udgøre et levende væsen, kræves der altså en tilfældighed, et tilfældigt skvulp i verdensaltets energi- eller stofhav. Hvis vi nu for at have et holdepunkt udtrykker de energi- eller stofformer, som skal til for at danne det levende væsen ved numrene 27, 317, 352, 1002, 3649, 7777 og flere andre særligt bestemte numre, vil den tilfældighed, der betinger det levende væsens tilblivelse, bestå i, at man ved et enkelt greb ned i lotteriposen lige akkurat får fat i disse numre og ikke nogle andre, i det levende væsen der ville være en umulighed. Hvis vi altså er så heldige med dette greb at få fat i lige akkurat disse numre, der har vi for os den tilfældighed, som sætter naturen i stand til at frembringe et levende væsen.
Imellem millioner af numre skal naturen altså være så heldig, netop lige akkurat med sit skvulp eller greb i lotteriposen, at få fat i disse numre. Ellers bliver der ikke noget levende væsen ud af dens greb. Da vil grebet være en nitte. Men når vi nu tænker os, at naturen har været så heldig i sit greb, og netop har fået lige akkurat de påkrævede numre, som har den ganske vist. Ja, forfra. Men når vi nu tænker os, at naturen har været så heldig i sit greb, og netop har fået lige akkurat de påkrævede numre, så har den ganske vist et levende væsen. Men dette levende væsen er jo kun et mikrovæsen. Ja, det står der. At sådanne skal den jo bruge millioner for at kunne afstedkomme et levende væsen fra mellemkosmos. Ja, der betyder måske, at der kun er en enkelt celle, der er korrekt. Den skal jo bruge millioner i en materiesammensætning for at skabe det ønskede resultat. Ja, det må være det, der menes. Men når vi nu tænker os, at naturen har været så heldig i sit greb, og netop har fået lige akkurat de påkrævede numre, så har den ganske vist et levende væsen. Men dette levende væsen er jo kun et mikrovæsen, for eksempel en celle i en organisme. At sådanne skal den jo bruge millioner for at kunne afstedkomme et levende væsen fra mellemkosmos, for eksempel et jordmenneske, en fuld organisme. Den må altså igen forsøge at tage ned i posen atter og atter disse millioner af gange, og være så begunstiget af tilfældigheden, at den netop får disse krævede numre hver eneste gang, indtil den har det antal millioner af væsener, der skal til for, at det mellemkosmiske væsen kan fremtræde. Altså disse millioner af celler osv., der skal til for, at for eksempel en menneskelig organisme kan fremtræde. I sandhed, der skal virkelig et overnaturligt held til, for at en sådan masseopfyldelse af tilfældighed kan åbenbares som den, der betinger, at det levende væsen kan blive til. Hvor tit tror man, at det jordiske menneske kunne gribe ned i posen for at få held til netop at få disse numre? Tror man ikke, det ville komme til at opleve et ocean af nitter? Tror man ikke, den tilfældighed ville være en enestående sjældenhed, som skulle til, for at dets greb ned i posen virkelig skulle give gevinst? For et hvert jordmenneske eller levende væsen, naturen har frembragt, har den altså skulle gribe ned i lotteriposen og vinde den store gevinst flere millioner af gange i en uafbrudt rækkefølge. Skønt gevinsttallet kun var én i forhold til millioner. I hvert greb har den skulle hjemføre netop de før opgivende seks tal. Det er i sandhed et mærkeligt held. Et sådant held, en sådan uafbrudt gentagelse af den samme tilfældighed, er endnu aldrig observeret i noget som helst levende væsens liv. Hvilket jordmenneske kan tage ned i en lotteripose, hvor nitteprocenten skrives med et syvcifret tal, og tilfældigt hjemfører nøjagtigt de samme førnævnte seks numre millioner af gange i træk eller i en uafbrudt rækkefølge? Ja, man må le.
Mon ikke tilfældigheden her er så fundamental, at den slet ikke er til at skelne fra det planmæssige? Og bliver dette ikke mere, endnu mere virkeligt, når man ser, med hvilken overdådighed naturen åbenbarer tilblivelsen af de levende væsener, både i mikrokosmos og mellemkosmos? Men når tilfældighed ikke er til at skelne fra planmæssighed, hvilket altså vil sige, at den opfylder alle de love eller betingelser, ved hvilke en ting bliver logisk eller hensigtsmæssig, bortfalder jo et hvert grundlag for dets identitet med tilfældighed. At blive ved med at påstå, at tingen er tilfældighed, vil altså være det samme som at påstå noget, der er usandt eller uvirkeligt. At påstå, at de levende væseners tilblivelse eller fremkomst kun skyldes tilfældighed, er således her synligt som dyrkelsen af en usandhed. Men når de levende væseners fremkomst på det fysiske plan ikke kan skyldes tilfældighed, og derfor i allerhøjeste grad forekommer som planmæssighed, eller som opfyldelsen af en hensigt, bliver det dermed en kendsgerning, at der er liv forud for nævnte fremkomst. 10. Planmæssighed kan kun være udtryk for logisk viljeføring, der igen kun kan være baseret på et forud eksisterende begær. I det en viljeføring kun kan eksistere som en bro fra jeget over til begærets tilfredsstillelse. Men et begærs tilfredsstillelse kan igen kun eksistere som en oplevelse af livet. Men derved bliver det jo en uundgåelig kendsgerning for den udviklede forsker, at der er noget, der ønsker kroppenes, organismernes eller de skabte tings tilblivelse. Og at denne tilblivelse altså udelukkende skyldes dette nådes viljeføring. Da alle de skabte tings tilblivelse således er viljeføring, er der altså ikke noget på det fysiske eller åndelige plan, som er tilgængeligt for sansning, der kan være identisk med dette noget, der ønsker skabelsen og befordrer denne med sin viljeføring. Men da det ikke desto mindre alligevel er en kendsgerning, at det eksisterer, bliver det her synligt for os, at dette noget i sig selv er utilgængeligt for sansning. Det kan kun sanses igennem dets frembringelser, viljeføring, planer og hensigter. Lad mig komme med et godt billede. Ligesom vi ikke kan se vinden, der blæser, men vi kan se bladene, der blafrer i vindens favntag. Vi kan se virkningen, og vi kan se virkningen af vinden, der går hen over vandet. Vi kan se de små ribber og de små vandringe. Vi kan se virkningen, men vi kan ikke se årsagen. Da alt, hvad der overhovedet er tilgængeligt for sansning, absolut kun kan eksistere som identisk med eller udtryk for logisk skabelse og viljeføring, og dermed afslørende begær og hensigter, vil vi aldrig i nogen som helst situation kunne opleve dette noget, der er selve livets befalende eller bydende kerne, i form af direkte sansning. Det kan kun opleves indirekte igennem dets frembringelser eller manifestationer, altså deres virkninger for eksempel. Men ligesom strøms virkninger, man kan se en pære lyser, der må være strøm. Uden denne strøm, der er usynlig, kan man ikke se lyset. Men derved bliver målet eller hensigten med al manifestation, al materieomdannelse,
al skabelse, udelukkende dette ene, at gøre dette noget til kendsgerning. Ikke blot for dette noget selv, men også for dets omgivelser eller medvæsener. 1410. Men da dette noget således er livskernen, er selve det levende i alle manifestationer, i alle kroppe, organismer eller legemer, og dermed det bydende eller befalende over materierne, over organismerne, over disses skabelse og tilblivelse, såvel som over disses endeligt eller ophør, bliver det ligeledes her synligt, at det levende væsen består af to ting, nemlig et noget og dette nådes tilkendegivelser, dets frembringelser eller manifestationer. Kort sagt, skaberen og det skabte. Af disse to forekomster er det kun det skabte, der kan være foranderligt, der kan være blevet til og ligeledes igen kan bringes til at forgå. Medens skaberen umuligt kan være blevet til. Skaberen er jo det, der begærer tilblivelsen af det skabte. Tilblivelsen er manifestationen, og på vis viljes bud tingene sker. Men hvis skaberen, lige som det skabte, er blevet til, på vis viljes bud, på vis ønske og begær, er da denne skaber blevet til. Da det skabte, hvilket vil sige alle eksisterende manifestationer, naturkræfternes, såvel som de levende væseners, udelukkende kun er blevet til i kraft af en forudgående skaber, er denne skaber altså tingenes absolute ophav. Og jeg gætter personligt, at vi må finde denne skaber i det, som dette bind omhandler, det evige. Og forud for denne skaber kan der således absolut aldrig have forekommet andet end et absolut intet. Men af et intet kan umuligt komme noget, ligesom noget umuligt kan blive til intet. Men derved bliver dette guddommelige noget, der er tingenes ophav, såvel bag alle ydre foreteelser, naturkræfterne, solene, kloderne eller stjernerne, som inde i enhver levende organisme, her synligt som en evig foreteelse, i det den jo ikke kan være blevet til af intet, og ligeledes heller aldrig kan blive til intet. Nævnte noget er således bag enhver form for liv, det er bag enhver organismes eller krops tilblivelse og fremtræden, og eksisterer stadig efter dennes undergang. Kroppenes tilblivelse, fremtræden og undergang er altså bare detaljer i dette nådes evige tilværelse. Uden disse detaljer ville denne evige tilværelse således aldrig på nogen som helst måde kunne blive markeret, og ville dermed som oplevelse være en umulighed. Men dermed bliver der jo pludselig mening i hele tilværelsen. Alt, hvad der før så ud som en kulmination af blodig uret eller uretfærdighed, bliver nu pludselig synligt som kulminationen af retfærdighed. 1411. Og det bliver da forståeligt, hvorfor tilværelsen former sig som en udviklingsstige med sin mangfoldighed af trin. Ti denne er jo udelukkende dannet af og for dette guddommelige noget. Det er dette, der i kraft af sine kroppe og derved som individualiteter passerer ned og op ad trinene i et evigt skiftende begær, reguleret i form
af sult og mættelse. Det er denne passage, vi allerede kender her fra livets bog som spiralkredsløbet. Men i det, dette noget i form af de levende væsener, således bliver identisk med og betinges af dette spiralkredsløb, bliver nævnte kredsløb udgørende selve retfærdigheden, åbenbaret i alle materier. Ja, lige fra de allermindste fattelige mikrodetaljer til de mest gigantiske forekomster i det uendelige himmelrum. Er ikke elektroner, molekyler, atomer, såvel som kæmpesolene eller kæmpekloderne i stjerneverdenen, underkastet kredsløbets alt gennemtrængende forvandlingsproces? Er der nogen form for materie, der ikke kan forekomme i flydende, luftformig og stråleformig, såvel som i fast tilstand? Og hvad er denne forvandlingsevne andet end porten til retfærdighed? Intet er dømt til at forblive i den samme tilstand. Ja, kan simpelthen ikke udtrykke absolut stilhed. Men derved bliver vandets nedsænkning i kloakken som skident vand, indeholdende alskens urenhed, jo ikke dets endeligt. Er det ikke netop det, der igen er kredsløbet, bliver ført igennem de materielle foreteelser, der atter gør det til krystalklart drikkevand, der kan slukke vores tørst? Eller gør det til den rene ved at kvæne luft, vi indånder i vort blod? For uden at det er medvirkende materiale for skabelsen af den underbare blå sommerhimmel med dens hvide skyer. Ja, er det ikke vandet, der er hovedbestanddelen i de skønne scenerier, vi kender som morgen- og aftenrøden? Er det ikke vandet, der ligeledes ved kredsløbets hjælp giver engene de hvide tåger, der er kulisser om sommernattens koglerier eller drømmespil? Jeg tror, vi kan finde en sky som passende illustration. Er det ikke vandet, der redder livet for den vandsmægtende vandrer i ørkenen? Og er det ikke det samme kredsløb, der får vandet til at omforme sig til den hvide, rene sne, der er kulisser om enhver virkelig julestemning, eller som alpegløden får det til at funkle over bjergene? Ja, er de levende væseners fysiske organismer ikke hovedsageligt en manifestation af vand? Og er det ikke netop dette vands kredsløb, der betinger, at væsenerne må fødes på ny af vand, lige så vel som af ånd, for at komme ind i himmeriges rige? Men når vandet, som i sig selv kun er en kollektiv materiemasse, udgør et sådant ocean af skiftende scenerier i det store kredsløb, og slet ikke kan gå under, hverken i mudderpølen eller skyerne, og alle de øvrige stoffer i tilværelsen, ligeledes er evigt skiftende scenerier i det samme kredsløb, og dermed er uforgængelige. Hvor meget mere må så ikke det guddommelige noget, der i sig selv slet ikke er kredsløbet underkastet, være evigt?
Tror man, at dette noget, der jo er kredsløbets ophav, og derfor er det levende i de levende væsener, kan forgå i en kloak, når ikke engang de døde ting kan omkomme på denne måde, men straks rejser sig og stiler mod renheden, mod himlen og skyerne for at gløde over bjergene, ved at kvæge livet eller på anden måde udgøre farvestrålende kolorit i det store verdensrum. Tror man, at disse vældige scenerier, disse vældige perspektiver, som vandets kredsløb udviser, kun er for vandets egen skyld? Tror man ikke, det bliver mere i overensstemmelse med sandheden at antage, at de udelukkende forekommer i kraft af den ånd, der forbinder sig med vandet eller materien, og derved åbenbarer sig som et levende væsen eller et billede af Gud? Er det ikke her let at se, hvorfor individet eller væsenet atter og atter må fødes på ny af vand og ånd? Er det levende væsen ikke netop med på vandringen nedad i kloakken, nedad i skarnet og snavset, nedad i mørket, uvidenheden og livsleden, såvel som det er med på vandets eller materiens vandring op imod renheden, intellektualiteten, livslysten eller kærligheden, for dermed at funkle over højderne? Er det ikke netop det, udviklingsstigens mange trin viser? Er det ikke netop det, der er den guddommelige vilje og mening med spiralkredsløbet? Og Martinus' ord, udviklingsstigen, det kan vi måske oversætte lidt til vores kendte ord som evolution eller udvikling. Men udviklingsstigen er dog langt mere præcist. 1413. Og det bliver, og bliver denne tale ikke mere i overensstemmelse med virkeligheden eller de gældende skabelsesprincipper, guddommen over alt i naturen åbenbarer, end den... Okay, forfra. 1413. Og bliver denne tale ikke mere i overensstemmelse med virkeligheden eller de gældende skabelsesprincipper, guddommen over alt i naturen åbenbarer, end den opfattelse, at intet som helst væsen kan overleve sit nuværende trin på udviklingsstigen, som derved bliver totalt meningsløst og ubegrundet? Hvor i naturen har man fundet noget, der på tilsvarende måde ganske grundløst er blevet til og eksisterer? Nej, igennem materiens kredsløb kan ånden eller jeget følge med nedad og opad på udviklingsstigens trin. Men derved bliver det jo synligt, at trinene udelukkende kun er til, for at det levende væsen kan befare og opleve dem. Og da trinene jo er svære eller tilværelsesplaner, hvert med sine særlige og fra andre svære afvigende detaljer, til hvilke detaljer de organismer eller legemer er knyttede, som det guddommelige noget eller jeget benytter på trinet, er det ikke så mærkeligt, at det samme noget, jeget eller ånden, må fødes på ny for at komme i den næste sfære. For at komme på et højere trin, må ånden selvfølgeligt forbinde sig med en materiekonstellation, der er i kontakt med det højere trins love og betingelser. Skal man færdes meget nær ild og varme, iklæder man sig gerne asbest, medens man, hvis man vil færdes på havbunden, må have en dragt af gummi eller andet vandtæt stof. Et væsen, der endnu må gå rundt på fire ben, kan ikke i denne tilstand eller med denne organisme klare sig i en svære eller zone, hvor livet betinges af, at væsenet kan gå på to ben, har ånd og udviklede hænder, hvormed det kan skabe teknik, kunst og kultur, og dermed
udfører de fortrinnet gældende karakteristiske manifestationer og fuldkommenheder. At et firbenet, hænderløst væsen umuligt kan betræde jordmenneskets mentale zone uden ved at fødes på ny af vand og ånd. Det er de ord, vi kender fra Jesus, uden at du fødes igen af vand og ånd. Med vand, der mente han at fødes i en organisme. Ikke en dåb, men at fødes i krop, i materie. Fødes på ny af vand og ånd bliver her selvfølgeligt. For hver gang det fødes og har oplevet et jordliv, har det jo oplevet en serie erfaringer, hvorved dets ånd er blevet beriget. Men da dette at opleve erfaringer ikke lader sig gøre uden på bekostning af organismen, vil organismen i et hvert jordliv blive forædlet og udslidt, samtidig med, at ånden, som nævnt, er gået frem. Hvordan skulle nu et sådan levende væsen kunne leve videre, uden netop i kraft af, at det kan udskifte sit gamle, forslidte legeme, og derefter forbinde sin ånd med et nyt fysisk legeme, med den forbedring og tilpasning til den højnelse af ånden, som denne tilegnede sig i det forudgående liv, og på grund af hvilket dette livs organisme gik under. Hvert jordliv er således væsenets passage igennem et nyt trin. At komme på et nyt trin kan altså udelukkende kun betinges af en fødsel på ny. Ikke blot rent kropsligt, men også af ånd. Intet kan bestiges af ånden uden i kraft af erfaringsvækst. Hvis der ikke eksisterede erfaringsvækst, var der jo ingen mental bevægelse på trinet, og væsenet måtte da blive på samme trin. Uden ved den er livet iværksatte højnelse af ånden, ville denne således også umuligt kunne bevæge sig op på et højere trin, og følgelig heller ikke få brug for nogen højere udviklet organisme. Når verdensgenløseren meget bestemt lader Nikodemus forstå, at ingen kan komme i himmeriges rige, et højere mentalt trin eller en højere tilværelsessfære, uden ved at fødes på ny af vand og ånd, hvilket henholdsvis vil sige en ny fysisk organisme og en højere udviklet mentalitet eller bevidsthed, er det således ikke et postulat, men en virkelig videnskabelig sandhed eller okkult kendsgerning, han har åbenbaret for verden. For at se næste video i denne række af oplæsninger fra Livets Bog, bind 1-7, vi er nu i gang med bind 4, der skriver man i søgefeltet øverst oppe, og så kommer der resultater i den lodrette kolonne, hvor man kan vælge det korrekte. Man skriver, det evige liv, KAP 13, del 27. Tak til Martinus.